Hey YouTube, nu er jeg tilbage med lidt Counter-Strike. Og det er ikke bare normal Counter-Strike det her. Prøv at kigge ned med mit HP, hvis jeg så godt kan se det. Det er, ja nu går det så skidt i mig. Det er så fordi det her det er en RPG. Og det er vældig morsomt, hvis man så godt kan finde ud af det. Så det er vældig morsomt at spille. Men hvis man ikke så godt kan finde ud af det, så er det knap så morsomt at spille. Hvis man ikke så godt kan finde ud af det, så er det knap så morsomt at spille, som det er, hvis man godt kan finde ud af det. Så det der ulempe, det er ikke ligesom normalt spil, hører jeg så. Nå, det giver sådan lidt nas. Nå, men ja, nu er vi så gang med lidt RPG. Counter-Strike pisse lort. Hvad fuck? Jeg prøvede sgu lige fuck. Der. Ja, så der. Au, det giver så lidt nas. Det er faktisk meget nice. Så, ja. What the? Søs! Au. Jeg har gæt på, at der er nogen, der tror, vi hacker og sådan noget. Der er en, der bare ikke er opgraderet. Ikke er en skid opgraderet. Og nu skal jeg lige se, om jeg har fået lidt mere. G. Upgrades. Nej, jeg har sgu ikke noget. Jeg dræbte en, gjorde jeg ikke? Altså, YouTube så ikke også, jeg gjorde det? Altså, hallo? Okay, yes. Sådan da. Jeg kan ret nederen, og han lige starter der. RPG, skal vi det igen, og så der. Og så adrenalin, så bliver vi også lige helbredt. Ej, det er da også dejligt. Og hvis jeg har set Left 4 Dead før, så ved I godt, at adrenalin, det er... ja, adrenalin, det er noget, der helbreder dig. Ej, hvad? Lol. Nå, okay, mit headset, det skaver mig godt nok lige. Men ja, vi skal jo videre. Lol. Okay, godt. Ej, for satan. Nå, men da. Ej. Måske bliver der lagt en Far Cry video op, hvis jeg får en ny computer. Så vil det sgu være fint nok at få lagt en Far Cry video op, hvis jeg lige kan få en ny computer. Du dør. Du skal bare dø. Au, du skal bare dø. Ja, okay. Jeg er ikke garanteret. Jeg er pisse noob, men... at han ikke engang er død endnu, det er fordi... ja, de har så mange liv. Så jeg kan komme så. Nu dør. Sådan. Jeg skal lige væk.
Jeg kan få ikke nogle af de ting. Hvad? Okay, den her server så ikke lige så sjov at spille på. Tror sgu jeg går ind på en I nok synes det her det er en ret kedelig server, men jeg kan godt lide at spille det. Og jeg skulle lige gå med om jeg spiller det jeg godt kan lide, og så håber jeg ikke også godt kan lide det. Det er en jail, og der kan sidde mange af jer der kender det. Der kan sidde mange af jer der synes det er røvkedeligt at bare sidde og kigge på sådan nogle jailsbaner her. Men jeg synes sgu det er sjovt. For helvede, jeg har sådan noget musik i baggrunden. YouTube, jeg håber sgu ikke, at I godt kan høre det her musik. Jeg skal sgu lige... Så der, så slår jeg sgu lige det fra. Okay, det her det er så jailbaner, og det vil lige gerne tage, det er bare, pisse kedeligt. Ej. Nå, men ja, det var vist det for den her gang. Vi ses YouTube. Eller håber I gerne gider like eller subscribe mig, og ses.